Det hele skal nemlig nok blive okay igen, så længe vi lover hinanden at blive indendøre. Pas nu på med den der påske, der kommer lige om lidt. Det bliver dejligt vejr og sådan noget, men altså, vi skal sgu lige huske at blive indendøre. Gør jeres forældre glade og lov dem, at I bliver hjemme med dem. Og spiser noget sild og drikker noget snaps og drikker skide fuld øl. Det er meget bedre end at gå udenfor og få smittespredningen til at blive forøget endnu mere. Prøv at høre, kære venner. Velkommen ind til endnu en virtuel undervisningstime med mig og lige om lidt den kære Michael Bertelsen. Vi skal tale om skabertrang, kreativitet, produktivitet, hvordan man kan få ugerne til at gå, mens vi alligevel alle sammen isolerer os derhjemme. Og jeg har glædet mig helt vildt meget til vores næste gæst, fordi at han er en meget, meget stor inspiration for mig selv. Og hans rejse er i den grad ikke bare en halv time kort i en genfortælling, men vi prøver at tage hul på noget af det. Og I må love mig, at hvis I sidder og brænder inde med noget som helst, så skriv det hernede i kommentartråden. Tryk på papirsflyveren og send det afsted til en ven, der ikke allerede lytter med. Og lov mig, at hvis I synes, det er fedt, det her vi har gang i, så skriv til mig i min indbak bagefter. 1. Om vi skal fortsætte. 2. Hvem vi skal fortsætte med. Fordi så gør jeg alt, hvad jeg kan for at lade det her projekt accelerere i takt med smittespredningen. Det er jer, der vurderer, hvor længe vi bliver ved. Nu vil jeg prøve at finde Michael og tilføje ham til vores klasseværelse. Og til alle andre, skænk en kop kaffe og find et glas vand, så I kan holde, så I ikke bliver nødt til at klikke væk lige pludselig midt i det hele. Nu skal jeg se her. Og det er som jeg har det sådan lidt med at skulle padle lidt i dag. Jeg prøvede det først med Margrethe Vestager, hvor hun ikke var med i tråden, og ikke kunne tilføje hende. Og nu ligner det lidt, at vi også mangler Michael. Men jeg ved jo også, hvor meget I elsker det, når det går galt det her. For det har det ikke gjort mange gange, men i dag er åbenbart sådan en dag, hvor folk har lidt svært ved at joine. Så Michael, hvis du lytter med, så må du godt anmode om deltage. Vi talte jo lige for 10 minutter siden i telefonen, hvor... og nu skriver Michael, er det nu? På sms. Og jeg tillader mig lige, mens de andre I lytter med her, at sige ja. Vi er her stadigvæk, og tak Kim Magnussen for at kunne snakke lidt i mellemtiden. Det får vi brug for på et andet tidspunkt, fordi nu virker det til, at der er vej ind, men du er min redning i mange ting i det her liv. I dag må jeg stå på egne ben, og jeg må padle rundt, indtil han er inde, og det er han heldigvis nu, mine damer og herrer. Tak fordi, at I er med stadigvæk, og Lene. Ja, det skal nok blive underholdende, det her. Nu er du igennem, Michael, i hvert fald, på skærmen. Ja. og se, hvordan hjertet ser tallene, de bomber op i taget, når det sker. Hallo. Kan du høre mig? Ja, jeg kan sagtens høre dig. Kan du godt høre mig? Jo. Nå. Velkommen til, Michael. Det er lidt sløret, dit billede. Er du på noget wifi? Nej. Jeg tror, jeg er på sådan noget 4G. Jamen, det burde egentlig også være okay. Men du er godt nok lidt uden forbindelse. Jamen, nu er der bevægelse på dig. Er jeg uden forbindelse? Ja, du er enormt dårligt forbundet. Men med det, som jeg ser ud. det kan jeg ikke. Men du bevæger dig slet ikke. Men altså, går jeg klart igennem med dig? Fuldstændig. Du ligner en ung mand. Okay. I slut 20'erne. Du har fuldskæg. Og jeg kan se dig fuldstændig klart og tydeligt. Jamen det er også, jeg kan også se mig selv klart og tydeligt, men du er næsten sådan helt pixeleret, men det kan være, det kommer tilbage igen, wifi'en på et tidspunkt. Jamen jeg er på et wifi på mit kontor. Men det kan også være, du skal prøve at slå det fra. Det virker også nogle gange. Så det skal du hjælpe mig med at gøre. Så kan du swipe op. Ja.
på din skærm, og så væk med den der med wifi-ikonet. Ja, tak til alle jer der stadig. Jeg kan lige bruge lejligheden til at sige velkommen til alle. Så det er meget bedre. Okay. Godt. Michael, jeg siger lige det velkommen til, at komme over for din prof. Ja, det er bedre. Ah. Velkommen til alle dem over fra Michaels Instagram-profil, som er forvirret over, hvad det er, de kigger på. De kigger på mig, og jeg hedder Jonas, og jeg er filminstruktør. Jeg er så heldig at have Michael Berthelsen igennem til sådan en lille live-lektion på en halv times tid omkring, hvad man kan bruge tiden på derhjemme nu, mens vi alle sammen alligevel er lidt isoleret og lukket af. Og Michael, tak fordi du har lyst til at være med. Det var så lidt. Og jeg skal lige forstå, du sidder hvorhenne i landet? Jeg sidder i Valby, i min lejlighed. I Valby? Ja. Hvor okay. sidder du? Jeg sidder i København K, ved Havs og Plads. Jeg ved ikke, hvis jeg vender telefonen, kan du så se ja. Rundetårn? Gud ja. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jo, det kan man godt. Der er stille derinde for tiden. Der plejer altid at være... være mennesker oppe i Rundetårn, selv på de mest regnfulde og stormfulde dage. Men her de sidste par uger har der været helt tomt i Rundetårn. Og hvis du så kigger derned og ser et gult hus, ja. Så ser du mit barndomshjem. Så det er det, og det er helt tilfældigt, at jeg nu har kontor lige ved mit barndomshjem. Så du er simpelthen vokset op helt ind i Indre København? Jo. Hvor længe boede du der? Jamen, jeg har boet forskellige steder på grund af min mor og fars tumultariske ægteskab. Men min far boede derovre, og der boede jeg fra jeg var 12 til 17. Ja. Ja. Det er jo i virkeligheden en god anledning, Michael, til at sende dig lidt tilbage i tiden og tage også lidt med på en rejse til der, hvor du begyndte at finde... Hvad skete der der? Jeg gik ned på... Nej, billedet var der endnu. Jamen, det var fordi, ja. Jeg så, jeg skar lige op der, hvor der står live. Ja, okay. Men Michael, vil du ikke prøve at tage os lidt med tilbage til din ungdom, dengang, hvor du fandt ud af, at det her med i virkeligheden at arbejde med medier, og det her med at udkomme og fortælle historier, både journalistisk, men jo også i forhold til at skabe koncepter og sætte projekter i gang. Altså, hvornår skete alt det her? Fordi du har jo mange hatte på, men hvad var den første hat, du kan mærke, du begyndte at interessere dig for? Altså, jeg tror, det startede med, at jeg gerne ville være... Altså, hvis jeg skal starte helt fra begyndelsen, så opdagede jeg som helt lille, måske har jeg været 2-3 år, at jeg kunne gå op på mine tær, ligesom balletdansere. Altså, ja. Jeg bøjede mine tær indad, og så gik jeg ligesom oppe på tæerne. Og det klappede mine bedsteforældre og min mor og far af, og det var jeg helt vild med, at... Altså, når folk klappede af mig, det er noget af det allerførste, jeg kan huske som menneske, det er min begejstring over at få et bifald. Ja. Og jeg tror, at der bliver simpelthen... altså, sådan nogle mennesker kan jo være rædselsfulde, fordi de er afhængige af at blive set, og at folk klapper af dem. Men jeg kan huske det ret tydeligt, at jeg går op på mine tæer, og de voksne synes, det er imponerende. Og så er de jo også et taknemmeligt publikum, fordi de jo elsker mig. De er min familie, ikke? Ja. Og derfra, altså fra at være balletstjerne, så får jeg så en drøm om at være fodboldstjerne. Ja. På trods af, at jeg konstant er på anden holdet, aldrig kommer op på første holdet. Men jeg har alligevel den her idé om, at jeg kan gå hele vejen inden for fodbold. Det kunne jeg så ikke. Og så tror jeg, at jeg gerne vil være rockstjerne. Og altså jeg synes, man kritiserer jo meget nutidens ungdom for, at de bare er optaget af reality, og de vil bare være berømte. Men det vil jeg også gerne. Altså jeg ville gerne være berømt, da jeg var barn. Det tror jeg ikke er en ny ting. Men så fandt jeg ud af, at jeg hverken var rigtig god til at spille fodbold, og jeg var heller ikke god til at spille trommer, på trods af, at det var sådan i efterdønningerne af punkbevægelsen, hvor man jo ikke behøvede at kunne spille særlig godt, så var jeg var ikke god nok. Og det måtte jeg jo sådan langsomt, smertefuldt erkende, at jeg ville aldrig
blive den bedste i verden til hverken at spille fodbold eller spille musik. Og så tror jeg også, at lige præcis, jeg ved ikke, om det er et københavnsk fænomen, men jeg tror, jeg brugte mere tid på, hvordan mine pladecovers skulle se ud, og hvordan jeg ligesom ville håndtere den her berømmelse, end egentlig at sætte mig ned og lære at spille. Ja. Hvis du forstår. Det forstår jeg. Det lotteri, det kan være at tro, man kan blive enormt god til fodbold, eller enormt god til at spille musik, det er der jo mange, der taber i. Og jeg var en af dem, kan man sige, der tabte. Men det er jo sådan noget, der langsomt går op for en. Min første sådan store succesoplevelse med at lave radio, det er, at jeg har en dansk lærer, som registrerer, at jeg ikke rigtig orker at skrive min dansk stile, men jeg hele tiden går og optager. Optager hele tiden ting på en båndoptager. Min far var arkitekt og havde bygget et SAS-hotel i Kuwait. Og han tog sådan en lille Sony-båndoptager med hjem. De var meget langt fremme på elektronik, oliesjejkerne. Og han gav mig den her lille optager, som ja, i dag vil man måske kalde det en diktafon, men der var ret god lyd i den. Og der gik jeg og optog alt muligt. Jeg optog blandt andet min mor og fars skænderier, når de var ved at blive skilt. Jeg lavede også det her med at vende telefonrørene om, da min mor og far blev skilt, som jeg senere brugte i det, der hed De Uaktuelle Nyheder. Altså, hvor jeg ringede min mor og far op på hver sin telefon. De ville jo ikke tale sammen, og så satte jeg dem i forbindelse med hinanden, uden at ingen af dem vidste, hvem der havde ringet op. Og det optog jeg alle sammen på den her båndoptager, og så havde jeg den her skolelærer, som sagde, at jeg skulle prøve at aflevere min dansk stile som altså radioreportager. Og her er vi i 5. og 6. klasse, og det oplever jeg, altså falder mig meget nemt, at optage de her reportager. Altså det er nemt for mig at få idéer, og jeg tænker nærmest ikke over, at det er lektier. Jeg er bare ude at optage. Så ham skylder jeg selvfølgelig en stor tak, selvom jeg måske terroriserede ham meget som skoleelev. Så sendte han mig alligevel i en retning ved at sige, prøv i stedet for at aflevere nogle kassettebånd med nogle radioreportager på, i stedet for at aflevere den obligatoriske dansk stil. Ja. Og så på min skole, der havde vi sådan et højtaleranlæg. I hver klasseværelse var der en højtaler. Det var sådan et højtaleranlæg, som inspektøren brugte til sådan at give meddelelser. Altså han kunne godt kalde ud over skolens højtaleranlæg. Der var få gange, hvor vi oplevede, at han gik on air og gav os varmefri, for eksempel. Og det foregik på det her højtaleranlæg. Og jeg fik så overtalt skolens pedel til, at jeg og nogle andre måtte få adgang til skolens højtaleranlæg. Og så sendte vi i det store spisefrikvarter hver dag 25 minutters radioudsendelse. Lidt ligesom vi gør her nu. Ja. Vi sendte over skolens højtaleranlæg. Vi kaldte radiostationen for Frikva Pop. Altså frikvarter og pop. Ja. Ja, det er fedt. Det hed Frikva Pop. Og det er måske ikke så godt et navn, men altså det var ligesom, hvad det var. Ja. Det var populær radio i frikvarteret. Ja. Og vi begyndte også at lave kritiske interviews, altså omkring indeklimaet på skolen. Når der var konflikter eleverne og lærerne imellem, så var jeg der med min båndoptager og optog altså debatter, diskussioner. Så på den måde var det sådan et form for deadline bare i spisefrikvarteret, hvor der også var, altså hvad kan man sige, vi var ikke klar over, at det var journalistiske historier, men det var alligevel altså med vinkler og emner og
og perspektiv og sådan. Og ja, der, altså, vi spillede også musik, og jeg kan bare huske altså fornemmelsen af, at da Frigga Pop blev populært, ja, hvordan jeg altså hvor at jeg følte mig lykkelig over at lave noget, som andre kunne bruge til noget, og som jeg og som jeg var god til. Og det er vel det, altså det er vel det, der er det allervigtigste at finde ud af. Ikke så meget hvad andre tænker om en, heller ikke at ligne alle de andre, men at finde ud af, hvad man er god til. Og det er nemmere sagt end gjort, skal jeg hilse at sige, fordi det brugte jeg i hvert fald ja, et kvart århundrede på at finde ud af. Altså jeg tror måske først rigtigt, det er, da jeg er 25 år, at jeg sådan kan definere over for mig selv, hvad jeg selv er god til. Og jamen, så sker der det, at jeg har faktisk en karakterbog derhjemme fra, ja, 8. fra 8. klasse, hvor jeg sådan får, jeg får ikke dårlige karakterer, jeg får heller ikke gode karakterer. Men i kommentarfeltet skriver min lærer, Michael bruger alt for meget tid på radiostationen. Det er en besked til mine forældre, altså han oplever det som et problem, ja, at jeg går for meget op i den her radiostation. Og det har jeg nok også gjort. Det er meget lange svar på dit spørgsmål om, hvornår, ja, nu har jeg faktisk glemt spørgsmålet. Nej, men det var det, der var spørgsmålet. Hvad var den første hat, du begyndte at tage på i forhold til, hvad du laver i dag? Fordi det vil sige til nogle af de unge også, hvis man ikke lige vidste det om dig, det er jo, du har jo egentlig ikke, i hvert fald det står ikke skrevet, en formel videregående uddannelse. Er det ret forstået? Jeg har ingen uddannelse. Så altså, hvad er det for et spring, du tager derefter? Jeg er det, man kalder autodidakt, ikke? Altså, jeg har en studentereksamen, som jeg ikke rigtig brugte til noget. Så sejlede jeg jorden rundt på et sejlskib sammen med to venner som 18-årig. Og så havde jeg alle mulige forskellige jobs. Altså både, jeg arbejdede i en børnehave, jeg arbejdede som tjener, jeg arbejdede som jord- og betonarbejder. Jeg var også sådan en stikirand-dreng. I dag tror jeg, man kalder det runner. Det hed det ikke dengang. Der talte man stadig dansk. Så jeg var dem, der hed Vigga og Rasmussens stikirand-dreng, ja, hvor jeg gik til hånde på deres tv- og filmoptagelser. Og de behandlede mig, det er jo virkelig den måde, man kan kende folk på, altså fordi jeg var jo altså den laveste i hierarkiet, og de var jo, hvad kan man sige, cheferne, og de behandlede mig simpelthen så respektfuldt og sympatisk, selvom jeg var en lille dreng. I virkeligheden, Michael, kunne det være spændende at spole. Det startede også med at startede med at sige, at man kunne tale om rigtig mange forskellige ting, når det handler om dig, og mange ting, som der er mange ting i dit arbejde, som har inspireret mig enormt meget. Jeg er enormt inspireret, okay, nogle af dine dokumentarserier, når jeg brugte hele min sommer, hvor jeg fik aflyst en tv-serie, den eneste måde, jeg kunne komme over det, var på at se din rejse rundt i Japan og sådan noget. Men jeg er ikke sikker på, at det er det, som de unge får mest ud af, at vi taler om lige nu, så måske kunne det være spændende at høre dig. Du siger simpelthen de unge. Ja. Ja. Det ville jeg nok, altså, nu arbejdede jeg mange år på ungdomsredaktionen i Danmarks Radio, i det, der hedder BAU. Ja. Og BAU står jo for børne- og ungdomsredaktionen, men derudover så havde vi simpelthen en regel om, at vi sagde aldrig de unge. Nej. Fordi så havde man ligesom allerede, Jamen, der er en anden ting i det. Så har man allerede mistet den på en eller anden måde. Jamen, det er der en, og kunne jeg ikke binde det op på noget statistik, så vil jeg også passe på med det. Jeg kan se, hvem det er, der følger med, men det, som jeg faktisk har haft et lille problem med, det er, at jeg har for mange, så forstår mig ret, for mange voksne, der kommer ind og kigger med, som har en Instagram-navn, der hedder Isabellas_mor, og er inde og stiller spørgsmål og skriver, hvordan kan jeg komme ind og se det?
Og det kan jo være en af de det kan være en af de unge møder jo. Ja, det kan det jo godt være. Ja. Men jeg prøver hele tiden at tage lidt ned eller tage lidt ind i dem, som jeg gerne vil have lytter okay. med her. Og jeg, men du har en pointe, men jeg synes der er noget interessant i det her med at du jo både har arbejdet som du selv siger i DR og været med til at sætte projekter i gang, udvælge projekter i Radio 24/7, og du også er programchef, været med til at vælge, hvad rykker vi med, hvad lyder som en god idé. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad skal der til for, at du ved, at du tænder på et projekt, og hvad skal man gøre sig klart, hvis man går med en idé derude, og egentlig godt kunne tænke sig at udvikle den, og måske en dag komme til dig og præsentere den? Jeg ved godt, det er et abstrakt spørgsmål. Ja, også fordi nu, jeg har jo ikke, altså, mit botthorn er jo blevet taget fra mig. Altså, jeg har jo ikke på den måde en tv-kanal eller en radiokanal lige i øjeblikket, hvor jeg kan sende ting ud. Så derfor så kan man sige, så har jeg jo ikke den pengetank eller den magt længere, hvilket måske også er meget godt, som man lærer at forholde sig ydmygt i forhold til det, ikke? Men jeg arbejdede jo meget tæt sammen med Mads Brøgger på Radio 24/7. Og det der gjorde nogen, at vi sådan tænkte, altså det er jo, det er jo altså det er meget tydeligt at mærke, om folk vil noget. Altså det er fuldstændig ligesom at du møder nogen tilfældigt på gaden, og så fortæller de dig en god historie. Altså, og den historie, den sætter noget i gang i dig. Du kan ikke slippe den. Du tænker over det. Du tænker over det, inden du falder i søvn om aftenen, nogle dage efter ting. Det var ret interessant, det han fortalte mig, da jeg mødte, lad os sige, Knud Romer på gaden. Der fortalte han mig det her. Og så, så det er jo bare, hvad kan man sige, at fortælle en god historie, som jo ikke har forandret sig, siden man sad rundt om et lejerbål i stenalderen, og frem til nu. Det er bare, altså nu er lejerbålet bare udskiftet med, et mobilt kamera, eller hvad det nu kan være. Altså, det er stadig det samme. Altså, og det vil altid være det samme, det med at fortælle en historie til andre. Så tror jeg egentlig bare, at en god idé kombineret med en god fortæller, det kan man simpelthen ikke, det kan man ikke holde nede. Og det vil aldrig gå af mode. Jamen, det giver god mening, det der. Okay. Ja, det ved jeg ikke. Jo, det gør det. Okay. Men du virker i dit... Til alle dem, der ser med, som ikke har stiftet bekendtskab med den 11. time, men til gengæld godt måske kunne tænke sig at arbejde med dokumentarer, eller det at gå ud og opsøge nogle almindelige mennesker og spørge dem noget, og så sætte kamera på. Det er jo en vildt god øvelse, hvis man vil ud og prøve at lære og fortælle historier, også uanset om man vil lave fiktion eller ej. Det med at bare prøve at følge noget og se, hvordan man kan klippe det sammen. Og jeg i hvert fald i mit arbejde i forhold til det her med at prøve at lære, og jeg anbefaler tit unge at gøre det samme, eller unge folk jeg møder, som spørger, hvis jeg nu gerne vil gerne lave dokumentar, hvad skal jeg så gøre? Så tit så siger jeg, at du kan i hvert fald starte med at prøve at se et afsnit af den 11. time, fordi jeg synes, at du har en beundringsværdig spørgeteknik, når du skal have folk til at åbne op. Okay. Ja. Men i virkeligheden var jeg meget interesseret i at høre, er det en teknik, eller hvor mange overvejelser gør du der egentlig omkring det her med os? Man kunne også se den dokumentar, hvor du går rundt i Japan på en pilgrimsrejse, hvor du også formår at få en masse forskellige mennesker til at åbne op og starte en samtale i virkeligheden. Og som dokumentarist, hvad bruger du for nogle værktøjer, Michael, i forhold til sådan at fortælle historier? Det er meget banalt. Altså, det er sådan, det er ikke særlig kompliceret. Det er sådan ren og skær nysgerrighed. Ja. Og så er det også, hvad kan man sige, mange års træning i at ture slappe så meget af, at man også lukker op for,
at der kan ske nogle tilfældigheder, der kan opstå noget. Altså for eksempel da jeg gik de her lange vandreture i Japan, der gik jeg jo nogle dage sådan op til 10-11 timer, og meget af tiden skete der jo ikke noget, men lige altså så snart man sådan var ved at nærmest at opgive ævret og tænke, jamen det bliver så bare en dag, hvor der måske ikke sker så meget, og acceptere, at det her bliver så ikke en særlig spændende dag. I det øjeblik, man så stopper med at jagte noget, og bare sådan slapper af, så er det som om, at tingene sådan, kommer meget, meget nemt til en. Altså et eksempel er, at vi havde gået i lang tid i en bambusskov, og der var ingen tvivl om, at vi var de eneste i den skov, fordi vi fotografen og jeg mødte ikke nogen andre mennesker, og så på et tidspunkt, hvor jeg stoppede op for at drikke noget vand, og kameraet kørte, så var der en mærkelig lyd. Altså det lød sådan mærkelig klagende. Jeg troede først, det var et dyr, der var gået i en fælde. Altså du ved, altså måske sådan en sådan nogle fælder, hvor dyrene altså simpelthen får poten i klemme, ikke? Og så klager deres smerte ud. Det lød mærkeligt. Altså det, jeg kan ikke engang, efterligne den lyd. Men vi brugte, tror jeg, 2 timer på at forfølge lyden op ad et stejlt bjerg igennem noget krat. Hele tiden stoppe op, og så hvor kommer den lyd fra? Og vi glemte sådan set, at vi optog, fordi vi ville bare gerne finde ud af, hvad det var. Og hvis det var et dyr, der var blevet fanget, så ville vi altså hjælpe det, ikke? Der er meget skarp sol her. Men vi klatrer op ad bjerget, og til allersidst kommer vi nærmest op på et plateau, altså på toppen af et bjerg. Og jeg kommer kravlende ud af noget buskads, og så sidder der altså en zen-buddhistisk munk på en veranda foran hans hytte, og trutter i et kæmpe stor sneglehus, altså en konkylie. Og han laver et kald i den her konkylie, ud over den her dal, som vi har brugt det meste af dagen på at vandre ned i. Altså, det må også være mærkeligt for ham. Han havde siddet der isoleret i 3 måneder, uden at se nogle andre mennesker. Og pludselig kommer jeg altså væltende ud af et buskads med en fotograf, ja, med et kamera på skulderen. Jeg er jo forbløffet over, at den lyd, vi har jagtet i over 2 timer, kommer fra altså en konkylie. Men altså, vi ser hinanden i øjnene, og der er med det samme en fuldstændig klar forbindelse imellem os. Vi sender på fuldstændig samme frekvens, og taler ikke samme sprog, så kan sådan set ikke kommunikere, men det er lige meget, fordi vi har en klar forbindelse imellem os, og han begynder at vise mig alle hans gongonger og musikinstrumenter, og vi begynder sådan set at have sådan en jam session i hans hytte der, mens solen går ned. Og der kommer mit gamle trommespil virkelig ind. Ja. Fordi han anerkender klart, at jeg har rytme, fornemmer jeg. Men det er jo mere bare, du ved, det er jo i det øjeblik, man sådan giver op og ikke længere forsøger at jagte noget, så kan det komme til en.
Altså helt ubesværet. Og det, jamen det kræver, altså det kræver, altså vil jeg nok sige, en træning at kunne komme derud, hvor man slipper, hvad kan man sige, sine forventninger og iscenesættelsen og som jeg kan være meget, jeg er kontrolfreak, så jeg kan være meget slem til at forsøge sådan at konstruere mig frem til noget. Men de sjældne gange, hvor man, altså hvor man simpelthen oplever, at noget sker, altså, og det sker ægte, det synes jeg er noget særligt. Laver du stadigvæk projekter, eller stadigvæk, men der er jo, det er jo også den der balance, som der virker til, at du er svær at finde, men som du har helt ret i, at det der med, at man jo på en eller anden måde bliver nødt til at tilrettelægge en del hen ad vejen for at åbne op for, at der så kan ske noget uventet. Ja. Er det i virkeligheden den balance, man skal prøve at se, hvorvidt man kan træne sig selv i at finde? Ja, nu bliver det bliver måske lidt abstrakt, men det er det. Ja. Og ja, og det kræver også en enorm forberedelse, altså at komme frem til det øjeblik, hvor man er så velforberedt, at man er parat til at kaste alt, hvad man har læst og lært og forberedt sig på, altså bare kaste over bord og så være til stede i det øjeblik. Selvfølgelig vil man så stå på skuldrene af, at man har forberedt sig så godt, at man at man kan slippe hvad kan man sige, sikkerhedsnettet, ikke? Jo. Men du spørger om jeg stadig laver projekter? Nej, det var ikke det, jeg mente. Jeg tænkte, om du stadigvæk lavede projekter, hvor ikke at det er en påstand, at du har gjort, men der er mange dokumentarister, som også tænker, nu følger jeg bare med her, så ser jeg, hvad der sker, så kigger vi om et år, og det kan være vildt svært, det der med at arbejde med uvished. Er der en historie her at fortælle? Gør du samtidig det, eller prøver du at spore det inden for starten? Det her ved jeg kan blive til noget interessant herovre, og så ved jeg til gengæld ikke, hvad der sker. Nej, altså i øjeblikket arbejder jeg på et stort, sådan ambitiøst projekt, som jeg har koncentreret mig om i snart flere år, hvor jeg laver nogle interviews, som er på en 4-5 timer. Og når jeg har optaget interviewet, så bliver det gemt på det Kongelige Bibliotek i deres arkiver. Og det vil sige, at dem, jeg interviewer, de skriver også under på, at den samtale, vi har haft, den er fortrolig. Optagelserne bliver lavet i et filmstudie, hvor altså lydmanden sidste gang, vi optog, var fra Holland. Fotograferne kunne ikke høre, hvad der blev sagt. Og produceren, som sad og styrede kameraerne, var også fra udlandet. Så på den måde er jeg og den person, jeg interviewer, de eneste, der forstår, hvad der bliver sagt. Og vi optager så den her samtale, og den bliver så gemt på det Kongelige Bibliotek, og bliver først vist, når interviewpersonen, som jeg taler med, er død. Og det er et ret specielt, det er nogle ret specielle samtaler, vil jeg sige, som jeg forbereder mig på i lang tid. Altså, jeg vil nærmest tro, at jeg forbereder mig i halvanden måned på et eneste interview. Og der er jo så, hvad kan man sige, lagt den præmis ned over det, som den, jeg taler med, også er fuldt ud klar over, at det her, vi sidder og taler om, det bliver altså mine sidste ord. Det bliver noget, som vil stå, som eftertiden vil kunne se. Og ja, hvad kan man kalde det? Sådan et slags levende eftermæle. Nu er spændende. Dem, jeg har talt med, heldigvis er der ikke nogen af dem, der de er stadig i live. Så, men altså, så man ved ikke, om det vil blive vist
om en uge eller om 10 år. Og jeg har også lavet en aftale med det kongelige bibliotek, at jeg ikke fortæller, hvem der medvirker. Så det er ret specielt for mig at lave noget, som ingen hører, når det bliver optaget. Ingen ser. Ingen ved, hvem der er med, og ingen ved, hvornår det bliver vist. Det er som simpelthen som at famle sig frem i mørke. Og egentlig også en ret ensom arbejdsproces, bortset fra, at man jo har en meget, hvad kan man sige, man har et ret intenst forberedelsesarbejde med den, der skal være med, ikke? Jo. Så det har jeg været optaget af, og det er der mange grunde til, at jeg godt har kunne tænke mig at lave. Ja. Det forstår jeg da godt. Det lyder da helt vildt ambitiøst og spændende at se, når der, ja. når der kommer. Nu ser det overhovedet, om det overhovedet giver mening. Ja. Nå, vildt nok. Michael Bøger, tiden den er altså fløjet. Er den det? Ja, du har kun stillet tre spørgsmål. Er mine briller solbriller? Ja. Ja, de bliver til solbriller, lige så snart der kommer lys på. Nå, hvor vildt. Så, jamen, det er almindelige briller, ikke? Jo, de er sorte nu. Så lige så snart solen skinner på dem, så bliver de automatisk til solbriller. Men der er sådan... Nå, gud, hvor smart. Ja, bortset fra, at... Den burde lige kunne... Hvis man kommer ind fra gaden og ind i en butik, så kan det jo godt virke lidt arrogant, at man har solbriller på, ikke? Ja, men jeg kan ikke se, hvad der står på kasseapparatet, hvis ikke jeg har dem på. Michael, hvorfor er det allerede slut? Jamen det er fordi, det svarer næsten til en lektion i folkeskolen. Så kan man lige nå ud og få en gulerod, inden man skal ind og høre den næste lektion. Men det kunne godt være længere. Ja. Er der noget, du har tænkt, som du synes, der havde været interessant at tale om, som vi ikke nåede nu? Også i forhold til, at du hørte min invitation. Ja, jeg synes måske, vi har talt lidt for meget om mig, selvom det er jo et enormt spændende emne. Ja. Men jeg tænker, at noget, jeg selv er ret dårlig til, fordi der er så mange forstyrrelser, og der er så mange ting, der distraherer en, og der er så meget, der er så mange overspringshandlinger på, ja, blandt andet på ens telefon. Det er, at hvis man nu er forhindret i at gå i skole, og ja, er derhjemme, og altså, og jeg siger det ikke fordi, at jeg skal sidde og spille sådan klog eller særligt dannet, fordi jeg er selv enormt dårlig til det. Men altså at prøve at tvinge sig selv til at læse en bog. Altså jeg ved godt, det ikke er den mest originale idé, men det er bare noget, det er svært at koncentrere sig om. Men det lykkedes mig dengang, jeg sejlede jorden rundt og kedede mig så meget, fordi vi var jo fanget på en sejlbåd. Vi var fem mand, der var fanget på en sejlbåd, og der kom folk til og fra den her båd. Og de havde alle sammen sådan de store, klassiske mesterværker med ud på båden, altså tykke bøger, som de ikke tog med sig hjem. Så derfor efterlod de dem i sejlbådens bibliotek. Og dem begyndte jeg at læse, og jeg vil sige, at jeg tror, det var noget af det, der var med til, at jeg fandt ud af, hvem jeg var. Altså, det er selvfølgelig, det finder man måske aldrig helt ud af, hvem man er, men i hvert fald kom jeg ret langt med at forstå, hvem jeg var ved at læse mig til andre menneskers tanker, måder at opleve verden på, og så videre. Så om ikke andet, hvis man, og det er måske det kedeligste råd, man overhovedet kan give, men at prøve at tvinge sig selv til at læse en god bog. Der popper med det samme en kommentar op, Michael Mehn, der spørger, har du en bog, du lige vil anbefale, hvis nu man bare gerne vil læse i aften, så er der en fra hoften, man kunne starte i? Ja, hvad med
kærlighed i, vi skulle lige sige, coronaens tid, men det er Kirsten Birgit, der har skrevet den. Kærlighed i koleraens tid. Ja. Gabriel Garcia Marquez, som handler om, altså, hvordan mennesker levede under dengang koleraen hærgede, og på den måde er fuldstændig minder om vores tid. Er det synes jeg er en rigtig god anbefaling. Det er Frikvarteret, der ringer ud. Ja, jamen nu sætter jeg bare lidt musik på, mens vi ruller ud, fordi du var så sød. Det er Nina Simone. Ja, og jeg spurgte jo hende sidste... Jeg tror, hun drak sig ihjel. Ja, det, ja. Hun havde også et hårdt liv, men Michael, du skrev jo på en af mine andre lektioner her. Hvem var det lige, der lavede det nummer først? Ja, det er i hvert fald George Harrison, der har skrevet det. Ja. Jeg har engang læst, at George Harrison, der er et møde, hvor han skal møde de andre fra Beatles, ja, i Abbey Road-studiet, og han orker dem ikke længere. Han er så træt af dem. Og så pjekker han. Han melder fra og er ude hos Eric Clapton, som er en meget berømt guitarist. Og så på den pjekkedag, altså en dag, hvor han pjekker fra skole, der skriver han et af musikhistoriens bedste numre. Det kan man jo også godt lære noget af. Ja, det kan man nemlig. Ja, fordi det her, det er udgivet 71. Kan jeg vide, hvornår? 69 er Beatles fra. Nå, men så er det jo et cover, Nina Simone hun lavede. Ja. Det er det jo. Men du kan jo godt på en god dag og med en lidt skrantende telefonforbindelse ligne George Harrison. Har du tænkt over det? Nej, det har jeg ikke. Nej. Men jeg også ved, at jeg lignede Coppola på et tidspunkt. Men det er også noget med for noget for... Det er også lidt, hvordan forbindelsen er. Og hvis internetforbindelsen er rigtig dårlig, så er det Johnny, så er det Johnny Madsen. Ja, lige præcis. Ha' det godt. Bror, Michael, tak fordi du var med. Ja, men det var så lidt. Du fandt tid til det. Ja, ha' det godt. Ha' det godt, og tak til alle jer, der så med derude. Bliv indendør. Vi ses.